En mund gik i vågen ud til skovballe kvæl, og straks den næste morgen sagde man til sig selv: der er sket en forandring med pigen i nat. Hun går rundt lyksærlig besat af søde små minder om dit eller dat. Hvad der sket med pigen i nat? Hun var før så fornuftig og trist og stabil, men når nu man ser hendes smil, får hjertet et stød på 90 kilowatt. Hvad der sket med pigen i nat? Ganske vist tier hun omhyggeligt stille med minderne, men hun har anfald af tydelig rødmen i kinderne, og hun prøver være så indifferent, som om slet, slet intet var hent. Alligevel narrer hun ikke en kat. Hvad der skidt med pigen i nat? Forleden da det skete, at prins Ingolf han så på kusine Margrethe, mens han tænkte på: der er sket en forandring med pigen i nat. Folk de tiger sig, ligesom at hun pludselig var indsvøbt i lyserødt vat. Jamen hvad er der sket med pigen i nat? Selvom jeg er den ældste, bliver hun hævet frem, som om jeg kun var sådan en af dem af 12 på dusinet, endda med rabat. Jamen hvad er der sket med pigen i nat? Kommer hun ind gennem døren, så bukker lakajerne, så deres rumper er lige ved at sprænge kavajerne. Hun er altid så heldig, den lille spil op, når vi slår en femøre op, for hun er altid kroner, og jeg er altid plat. Hvad er der sket med pigen i nat? Da Tit Jensens nabo mødte hende nu her i morges, så udbrød han staccato, mens han slog tre kors. Der er sket en forandring med pigen i nat. Hun har haft amamamamam Valdemarat. Tort af på visit, de har lejet tage fat. Åh, hvad der sket med pigen i nat? Klokken 12 lød et brag som et bordbind, der sprak. Det skred Volmer ind af Nortak. Dit pen gik i stå lige midt i en klat. Åh, hvad der sket med pigen i nat? Så løb de rundt gennem stuerne en time med dødsforagt. Ud og ind, ud og ind, ud og ind, ligesom kong Volmers jagt. Så skrev Tit et kapitel af hans biografi med sig selv som Tove Lili, og nu har hun købt sig en kost og en kat. Hvad er der sket med pigen i nat?